I dag skal jeg snakke med flere af kollegerne her omkring, hvad de tror fremtiden byder på. Tror du, at VR hjælper mod angst? Det tror jeg i hvert fald, det kommer i hvert fald til at gøre. Jeg har i hvert fald selv set i hvert fald nogle programmer for noget tid siden, hvor de kørte med sådan nogle, hvor de kørte med sådan en forsøgsordning, og deres umiddelbare resultater, de har i hvert fald været meget positive. Og hvad tror du fremtiden byder på med robotter? Altså med robotter, der tror jeg i hvert fald at robotter bliver udviklet i en sådan grad, at den blandt andet kan hjælpe personer som os, men det kan sikkert også hjælpe personer, i hvert fald blandt andet ældre personer, som ikke kan så meget selv, i hvert fald ikke er så meget mobil. Det vil sige, at robotter kan hjælpe med at støvsuge. Der findes allerede robotstøvsuger i hvert fald. Det ender også med, at det også bliver robotpersoner, altså personlige robotter i hvert fald i fremtiden. Så, men hvem ved? Og jeg vil gerne lige snakke lidt videre om VR-briller. Ja. Tror du, at der er flere, der kommer til at holde møder i fremtiden via VR-briller? Det kan jeg i hvert fald godt fornemme, at det sker i hvert fald, der både VR, men altså man kan både bruge VR, men jeg tror også, at fremtiden byder på, at man bruger såkaldte monogrammer, så man kan se sig selv i hvert fald. Tak til dig, Tobias. Selv tak. Niels, du har epilepsi. Men hvad betyder det for dig at se på sådan nogle VR-spil? Hvad tænker du om fremtiden der? Jeg tænker, at det bliver sikkert fremtiden for, ja, for at spille en dosestrin der. Ja. For så kan de fange mange flere jo. Og lige nu er der noget, der hedder Horizon Workrooms. Og det er en måde, hvor man kan holde møder på. Tror du, at der er flere, der vil benytte sig af det? Jeg er bange for, at verden bliver en kold størrelse på langt sigt. For jo mere man kan lave virtuelt, jo bedre bliver det. Hvad tror du, at de Cloudfonden eller TV-linjen bliver erstattet med robotter? Det kan man godt forestille. Og hvordan vil du have det med at blive erstattet med en robot? Ikke godt. Nej, hold op. Hvad skal jeg så lave? Men tak til dig. Fantasy og Harry Potter og det univers, det træder mere og mere frem på VR. Kunne du forestille dig at være en troldmand inden for VR Harry Potter? Jo, jeg tror nok, det vil være sjovt. Men jeg vil nok ikke have nogen rigtige tryllestav i mine hænder, det vil jeg bare kunne se, jeg har. Hvad tror du, fremtiden bringer på af måden, vi skal leve på, og måden VR og fremtiden bringer? Jeg tror, fremtiden bringer en del mere ting, end man tror. Mange ting kan komme, og mange ting kan gå. Nu har jeg fået fat i Lena, og nu vil jeg også høre hende omkring VR, og hvad hun tror, fremtiden bringer. Tror du, at fremtiden bliver mere inden for VR? Måske ja. Og tror du, at robotter det kommer til at overtage Danmark på en helt anden måde, end vi tidligere har set? Forhåbentlig ikke i ondskabens vej, men måske. Det kan godt være, at Danmark bliver mere, hvad kan man sige, robotvenlig. Og hvis du skulle vælge at få en robot, måske en robotstøvsuger, tror du, at det er fremtiden, og den vil være god nok så? Altså ja, højst sandsynligt. Hvis den kan undvige din hund. Eller den bare kører ind i den. Vi er helt sikkert ikke færdige med at snakke om VR-briller her på TV Glade, men I må følge med i fremtiden her på YouTube, hvad det kommer til at ske. Tak for nu. Hej.